Hallo? Hallo? Skal vi ud og lege? Hvad? Skal vi så gå ud og lege med bold? Skal vi det? Kom ud og find bolden. Ja, ud og find bolden. Ja, ud og find bolden. Den er herude. Herude. Hvor er bolden henne? Den er heroppe, ikke også? Ja. Skal Luna være med? Hvad? Kom her. Kom her. Ja, det er en bold. Det er en bold. Er du klar? Oh. Ja, den er god. Er den god?